SU, så der er ingen penge at regne. Hun stopper ikke, hvis du står i vejen. Noget matematik, men kan stadig ikke regne. Hun danser væk, jeg danser til dig, jeg er spritstiv. Bare rolig skat, har en test, der er negativ. Jeg vil have en bølge, hver våd som en vandmand. Jeg vil have et lyn, altså bold med afstand. Var det i morgen, jeg skulle op, eller var det... Det var i går. Jeg skal bare have hund på. Sidder og bowler i en stol. Jeg gider ikke at bruge solcreme. Masser gået kold, han ligger inde på sofaen. Tak, tak.